det som interesserer mig, det lyder måske lidt uhåndgribeligt, men det er faktisk, hvis man kigger rundt på verden, som den ser ud i øjeblikket, eller i det hele taget, og så ser at man selv er i den, og faktisk er 100%, så at sige, med i den. Man er 100% involveret i den, så at sige. Man er i verden. Hvilken handling er så den mest intelligente, som tingene er nu? Er der en handling, som ser tingene, eller en måde at se på tingene, der er meget klar, og ud af den klarhed vokser der den rigtige fyldestgørende handling. Ikke en handling, som skaber flere konflikter. Det er jo ikke bare noget, jeg slynger ud, for det kan man jo se, at mange af de politiske beslutninger, der bliver taget rundt om i verden, de skaber endnu flere konflikter. Så kunne man faktisk finde en måde at anskue det her på, som er helt anderledes. Ikke? Og man kan sige, at den måde, vi anskuer det på nu, er, at vi har et ståsted i verden. Altså, vi har en ideologi, eller tilhører en religion, eller har nogle filosofiske idéer, politiske idéer, eller måske et fagligt ståsted, som betyder meget for os. Og det ståsted, det holder vi fast ved og udvikler gennem livet. Vi polerer det, vi konsoliderer det, vi bliver dygtigere og dygtigere til at argumentere for det osv. Men vi forandrer det sjældent i løbet af livet. Ikke? Og det vil sige, at når vi ser på fakta, og det her er meget tydeligt, når man ser på Facebook, det er det, vi snakkede om før, når man hvis forskellige mennesker ser på de samme fakta, så er det nærmest umuligt at se det samme. Man analyserer faktaene ud fra sin baggrund, og ikke ud fra ikke ud fra at se virkelig klart på den. Hvis en person er venstreorienteret, så vil vedkommende altid få et venstreorienteret resultat ud af en analyse, på den ene eller den anden måde, og omvendt med højreorienteret eller Scientology, hvad som helst. Analysen vil altid bære præg af den person, man er med de særlige overbevisninger og det ståsted, man har. Det er der vel ikke nogen, det er ret logisk, ikke? Men det gør jo også, at det er umuligt at komme sammen om nogen form for løsninger på nogle problemer. Hver gang man forsøger at tale sammen i verden, så kommer der altså en konflikt ud af det. Fordi man kan ikke ligesom tage den andens synspunkt tilstrækkeligt ind i sit eget synspunkt. Man ser i virkeligheden slet ikke på fakta, man forsvarer bare sit eget synspunkt. Og det er jo, og man kan sige, at denne her, og jeg tror, altså personligt tror jeg, at årsagen til det ligger i, at vi kommer, hele vores udviklingshistorie, har vi levet som stammer, og der kæmpede med andre stammer, og vi er stadigvæk i den her stammementalitet, hvor vi først og fremmest tænker, at mit standpunkt, det udgør en form for stamme, og jeg snakker helst kun med folk, der har samme standpunkt, og de andre, det er vores fjender. Det er så urgammelt i os, så vi har svært ved at kigge ud over det der og sige, ja, vi bliver altså nødt til, vi har atomvåben og kunstig intelligens, altså vi bliver nødt til at ændre den der sådan, fundamentale stammementalitet, fordi vi blander den ligesom sammen med et forsøg på at analysere verden. Så blander vi stammementaliteten ind i det, og ved hele tiden her, det er vores synspunkter, som i sidste ende skal få ret, ikke? Men man bekæmper de andre. Så er det, Krishnamurti spørger om, kan vi være et lys for os selv? Det vil sige, kan vi virkelig vokse op? Kan menneskeheden vokse op og forlade det der stammeprægede synspunkt, hvor vi hele tiden knytter os til et bestemt ståsted? Det er hele hans værk handler til en vis grad om det i hvert fald. Det er i hvert fald en måde at se det på, at man kunne modnes, hele menneskeheden kunne modnes og komme væk fra det der fundamentale synspunkt, hvor alle er knyttet til deres eget bevidstindhold i virkeligheden. Ikke? Fordi, men det er meget svært. Vi har jo sådan de her ideologier og religioner og sådan noget, som vi tilhører, de udgør jo nogle autoriteter for os. Og vi har meget, meget svært ved at leve uden en autoritet. Fordi vi har jo investeret hele vores forståelse af verden og vores tryghed i
de der autoriteter, vi tror jo på den næsten som børn, med en eller anden barnagtig æresfrygt, og stiller ikke spørgsmålstegn ved den. Og selvom de undertrykker os i mange tilfælde, vi kan jo tydeligt se, at autoriteter og forskellige magthavere faktisk undertrykker folk, jamen så forsvarer de alligevel med næb og klør den overbevisning, de har. Hvilket kan synes mærkeligt, men det er jo fordi hele deres verdensbillede er knyttet op til den ideologi. Så de ville være helt på herrens mark, hvis ikke de havde den ideologi. Ikke? Men som Krishnamurti også siger, så vil jeg lige sige, at faktisk er det sådan, at den menneskelige hjerne på en eller anden måde har behov for den tryghed, som der ligger i for eksempel religion eller ideologi, og vi vil hellere, og hvilket er meget tydeligt, vi vil hellere tro på noget fuldkommen vanvittigt, end ikke at have noget udgangspunkt, ikke at have nogen tro. Det synes jeg, det slår mig igen og igen, at folk kan tro på hvad som helst, bare det giver den en vis form for tryghed. Men som Krishnamurti også siger i den kommende video her, ikke, at det at uddelegere sit liv til andre mennesker, eller til nogle ideologier, eller det er i virkeligheden, at uddelegere sit liv til en autoritet, er i virkeligheden indbegrebet af uansvarlighed. Fordi i det øjeblik, du har ligesom sagt, at jeg har mit på det tørre, jeg behøver ikke længere at tænke over tilværelsen, eller noget, fordi der er nogen, der fortæller mig, jeg læser hver dag min avis, som fortæller mig, hvordan jeg skal opføre mig, hvis jeg har den her ideologi, som jeg har, og så videre. Jeg behøver ikke længere være selvstændig. Så bliver man jo ført rundt i managen af alle mulige demagoger, og alle mulige coaches, alle mulige mennesker, som de står i kø for at belære en om hvordan man skal leve. Og det viser sig, at den her autoritetstro tilstand er faktisk farlig, fordi de der ledere, verdens store folk ude i verden, som leder store lande, har de styr på, hvor vi er på vej hen? Overhovedet ikke. Det er ligesom den blinde leder den blinde. Og derfor er det virkelig farligt, at vi alle sammen er så autoritetstro. Men der skete noget med autoritet i de sidste par hundrede år, fordi i gamle dage var det ligesom Gud, der stod i toppen, og så kastede Gud en særlig stråleglans på øvrigheden, og vi omfattede uniformer med en eller anden næsegrus æresfrygt, som vi overhovedet ikke gør i dag. I dag er politiet nærmest bare funktionærer, der udfører deres arbejde. Vi skal selvfølgelig respektere dem, men vi har slet ikke den autoritetstro, som vi havde i gamle dage. Men så er der skengældt sket det, at individet er kommet i fokus. Vi har fået, ikke bare bliver vi beskyttet af en masse rettigheder, menneskerettigheder og sådan noget, men vi har også fået stemmeret, vi har fået enorme muligheder for forbrugsvalg, frit forbrugsvalg, og vi har skal vælge allerede i gymnasiet, hvilken profil vi vil have i fagligt set i fremtiden og sådan noget. Der lægges et enormt pres på mennesket for selv at træffe valg, og det opfattes som utrolig vidunderligt, at vi kan træffe så mange valg. Men det gør jo også, at man bliver nødt til at have en stole på en slags indre autoritet. Man må have en eller anden identitet, man må sammensætte et liv, som man har tillid til. Og det sjove ved det er, at dengang med Gud, der opfattede man jo Gud som noget, der ligesom ikke havde nogen årsag. Det var ikke et resultat af noget. Det var bare noget, der var uudgrundeligt. Og på samme måde i dag, så synes vi jo egentlig, at vores eget selv er uudgrundeligt. Det er noget, vi behøver bare at sige, jeg har lyst til det, eller det har altid været min drøm at gøre det, eller den der frakke, det er lige mig. Ikke? Altså man behøver egentlig ikke mere end en form for ubestemmelig begrundelse, som om, at man havde en indre Gud, der ligesom fortalte den, hvad man skulle. Ikke? Det er ligesom, at vi har flyttet Gud indvendigt. Det er ikke så meget Krishnamurti. Det er min egen, mine egne overvejelser her. Men spørgsmålet er det så handlefrihed? Er det faktisk sådan, at
fordi vi har alle de her valg, vi kan træffe, og den her frihed til at træffe valg, altså i vores kulturkreds i hvert fald, er det så handlefrihed? Nej, fordi der er jo puttet en hel masse ind i os. Vi er jo allerede betinget af ting fra vores barndom, vores ungdom, ting ligesom, og der er sket terrorhandlinger ude i verden, som har spredt en bølge af frygt og vrede i befolkningen, og sådan, det vil sige, vi er op at køre med en masse ting, vi overhovedet ikke forstår. Både vores personlige ting, i vores personlige barndom og personlige meninger, og som mennesker i en menneskehed, som bliver sådan set trukket rundt af alle mulige, både terrorister og demagoger og alt muligt, som forsøger at påvirke os til noget bestemt. Hvis man ser alt det her indenfra, og det er der måske ikke så mange, der gør, altså det er ikke så, der er ikke ret mange, der reflekterer over det. Hvordan ser det her ud indenfra? Jamen altså, i mit eget liv i hvert fald, synes jeg også, at jeg, når jeg ser tilbage, er blevet, har ligget under for nogle, har brugt en masse tid på nogle idéer, og udført nogle idéer, som jeg egentlig, når det kommer til stykket, slet ikke forstår, hvorfor det skulle være så vigtigt. Og jeg tror på en eller anden måde på nogle bestemte idéer om selvrealisation, for eksempel, som jeg ved, hvor jeg har den fra. Altså noget af det har jeg i hvert fald fra min barndom og et bestemt miljø, som påvirkede mig og sådan noget. Altså man kan virkelig, hvis man kigger ind i sig selv, er man ikke et fuldstændig, bare en indre Gud, her nær sagt. Man kan faktisk, hvis man virkelig lægger mærke til sig selv, kan man se, at man er blevet påvirket af så mange ting i tidens løb, som faktisk driver en rundt i manesien i en vis forstand, fordi man ikke aner, hvor det kommer fra. Og det vil sige, at alle de der ting, at de ting, der driver en rundt, for mig giver det en følelse af, at jeg ikke lever helt autentisk. Jeg har ikke, de ting, jeg oplever, er noget, som andre har oplevet. De filminstruktører kan sætte mine følelser i sving. Og, altså, jeg er mere noget, som bliver drevet af sted, og selvfølgelig har en masse mine egne idéer om ting, men hvor kommer de idéer fra? Jeg føler mig ikke specielt fri, fordi jeg føler, at bevidsthedens indhold på en eller anden måde begrænser mig. Og det er selvfølgelig noget, der har været diskuteret i mange årtier, eller endnu længere tilbage. Ikke? Altså det er klart, det er også noget med, da vi taler om bevidsthedsudvidelse, så opdagede man ved hjælp af forskellige stoffer og sådan noget, kunne man pludselig gå ud over de begrænsninger, som bevidstheden satte op for en. Men jeg tror, bare man jagter sig selv, kan man egentlig se, at bevidstheden er begrænset. Hvad kan man så gøre ved det? Jo, det er klart, at jo mere bevidst om det her, jo mere intenst opmærksom man er på det her, jo mere større er chancen for, at man kan gøre noget ved det. Det er klart, hvis man overhovedet ikke reflekterer over det, overhovedet ikke lægger mærke til det, så kører man jo for så vidt fuldkommen mekanisk fremad. Men hvis man bliver intenst opmærksom på det, så er der måske en mulighed for, at tingene ligesom kan komme op i lyset. Og når ting kommer op i lyset, det ser man også i psykoanalyse og alt muligt, så kan mennesket befries for det, når ting fra bevidstheden kommer op og bliver kigget på. Og så det vil sige, at det er måske den mulighed, vi har. Men der er jo, nu er der så i øjeblikket, en ting som for eksempel mindfulness, opmærksomhed, awareness, og det florerer man med de her ting, ikke? Og man kan jo bruge mindfulness på mange måder, fordi hvis man er meget ambitiøs, og man i virkeligheden har en god gammel stenaldermentalitet, man vil bare være nummer 1, det er lige meget, hvad man beskæftiger sig med, man skal bare være nummer 1. Så kan man jo bruge mindfulness til at rense ud i den dårlige samvittighed og alle de frygttilstande, man måske kommer ind i. Man kan bruge mindfulness på mange måder til at kontrollere selv i virkeligheden, og få at opnå det mål, man gerne vil opnå. Det er en måde. Men det er klart, det er ikke den måde, vi taler om opmærksomhed på. Fordi opmærksomheden er jo i virkeligheden vores vindue til verden. Det er jo i virkeligheden den måde, vi forstår verden på. Så hvis vi ligesom på en eller anden måde påvirker den opmærksomhed, jamen så er der ikke nogen erkendelse. Det jeg mener er, hvis vi
eksempelvis retfærdiggør de tanker, vi godt kan lide. Jeg får en tanke, eller jeg kan se, at jeg bliver vred på en eller anden, og så siger jeg, jamen vedkommende var også en værre idiot, så jeg har da fuldstændig ret til at blive vred. Ikke? Så har man retfærdiggjort den vrede, og så kan man ikke tilnærme sig den. Man kan ikke forstå den, fordi man er sådan set færdig med den. Nu har man sagt, den er god nok. Mens i en anden situation kan man sige, jeg må endelig blive vred på den person, fordi det er ligesom, så forstår jeg jo ikke, hvad det handler om, og så vil man måske fordømme sin vrede. Og sådan er det med det hele. Man vil hele tiden, der sidder inde i en slags dommer, som hele tiden styrer mindfulness, eller styrer opmærksomheden hen i retning af, hvad man gerne vil se. Og det er der i problemet ligger, at vi faktisk har en eller anden instans inde i os, som forstyrrer vores fokus, og som hele tiden fortolker verden. Og derfor er det utrolig svært at have selverkendelse. Og Krishnamurti taler meget om noget, der hedder choiceless awareness. Det betyder bare, at man må ikke vælge det, man skal være opmærksom på, eller hvordan man vil være opmærksom, eller på nogen måde træffe valg omkring det, man er opmærksom på. Man skal ligesom lade det stille sig fuldstændig nøgen over for virkeligheden. Fordi ellers så vil man ikke lære noget. Man vil ikke erkende noget om virkeligheden. Hvis man hele tiden, hvis sindet hele tiden sorterer i det, og påvirker ens forståelse af livet. Og det er også det, når man så siger folk også, at jeg har diskuteret det her rigtig mange gange med mange mennesker. Og folk siger altid, jamen hvordan skal jeg få den her forhøjet opmærksomhed? Og så kan jeg godt se, at det er en naturlig måde at spørge, jamen folk vil gerne have svaret, hvordan får jeg den her opmærksomhed? Men det er jo en famlen efter en ny autoritet. Det er jo, vi kan ikke lide denne her tilstand af uvished, eller at jeg selv skal begynde at se på hele mit rod. Jeg vil helst have, at nogen forklarer mig, og tager mig ved hånden. Men så er man jo allerede det tynde øl, så at sige. Det er det, der er selvmodsigelsen i, at hvis man interesserer sig for de her ting, men alligevel gerne vil have en metode. Fordi så kan det jo aldrig blive autentisk. Okay, det er faktisk, nu er vi kommet til slutningen. Jeg håber ikke, det var for langt, men jeg vil sige, at vi kan jo ikke lide den her forvirring. Men det er lidt som, når man går ud i vildnisset, og man har gået i en bestemt retning, og man har tænkt på, hvor man skulle til aftensmad, og man har gået og hygget sig, og pludselig kommer solen frem fra skydækket, og man opdager, at den står et helt forkert sted, og man er faktisk gået i en helt forkert retning. Så bliver man opmærksom. Så pludselig så kommer man op i en forhøjet opmærksomhed, og det er jo egentlig det, som den nuværende situation i verden kræver efter min mening. Det er det er ikke, at vi hopper på alle de vogne, der giver os tryghed, men selv bliver utrolig opmærksom på, hvad der sker i vores eget liv og i verden.